Det er sådan en sejrøbøkker. En sejr? Det var det hele? Det var det hele, ja. 65 kroner, tak. En sejr. Kun sejr. Tak skal du have. Var I ready? Værsgo. Du får med dig sammen. Tak. Værsgo. Rigtig god dag. Tak. Hej. Med salt eller med POV? En af hver. Skal jeg have 0 dip? 70 kroner. Det tager cirka 15 minutter. 10 til 15 minutter. Et navn? Dide. Hvad i Esbe, Mexico? Kære? Med til Nikolaj? Nikolaj? Mobile eller kontant? Nikolaj? Tak Nikolaj. भाई शायद दूसरे के लिए दे दो अगर नहीं है हाँ हाँ ये इधर ये खोलो फिर है यस let's go full ketchup yes welcome बेकलिया for ventetid भाई ये इधर रखता हूँ क्या दोबारा अगर आ गया बनाएंगे कौन सा है ये? En krog, en krydder? Ja. Og en pakke chokolade? Yes, 2 salatmayo. Tak skal du have. Selv tak. Ja. Fries hier bij du? Med til Allen. Ja. Du får en sejr. Ja, tak. भाई इन वीकिंग बीच से काटना है ओके मैं कर दूंगा ये काटो विदाउट उस मिनस दो नॉर्मल हाँ भाई 2 almindelig viking? Yes. Okay. Rak det der. Værsgo. Tak skal du have, chef. Der er mange. Vi venter på den sidste burger. Yes. Værsgo. 2 week. Det er sødt af dig. Tak. Velbekomme. Ja, tak. Jeg vil 3 burger med pomfritter. Ja. Hvad skal det? Det skal bare være de der cheeseburger. Sejr. Ja, sejr. 3 sejr. Ja. Hvilken pomfritter skal du have til? Med salt eller med krydderier? Ja, med salt. Og så med salatbånd efter. Den ene af cheeseburgeren, der skal bare kun være, der skal ikke være de der karamelliserede løg og agurksalat i. Nikolaj? Fries. Ja, ready. Nikolaj! Hej Nikolaj! Nikolaj! Nu er det altså nu. Værsgo. Tak skal du have. Selv tak. Nu bliver der også mobbet, altså. Salat med chili. Værsgo. Velbekomme. Hvilken dip skal du have? Salatbånds. Den ene af burgeren, den skal være... Uden løg, uden agurk. Uden agurk. Passer det? Ja. 60. Skal du burgerdressing ud? Eller ikke burgerdressing. Okay. Ketchup, hvis du har det. Ja. Bare bollen, bøffen med ost og ketchup. Så er det rigtig fint. Ja, så 3 salat med. Skal jeg 0 drik? 3 salat. Ja, 300 kroner, tak. Et navn? Ricky. Vicky? Ja, Ricky. Ligesom Ricky Martin. Ricky.
क्या भाईजान? ये रेडी भाई ये क्या है? Natalie. Beklager for vinterserv. Tak skal du have. Velbekomme. Thank you. Salat meget. Michael. Yes. Velbekomme. Ketchup salat mayo. One viking भाई मुझे अगर दोगे. Hvad er tidshorisonten på det mad her? Et navn? Mariette? Ja, det er din. Maria Luis. Nej, ah. Maria Louise. For mig, så det har været meget højt. Hedder du også Maria Louise? Ex-Ayo, ¿no? Ah, pues. और क्या है उसका? Ketchup. Mariana? Let's go. Ja. Helt andet. Værsgo. Beklager for ventet. Med til Christian. Ja. Tak. Selv tak. Tak. Værsgo. Skal jeg komme over på? Ja, velbekomme. Tak. Med til Gitte. Pomfritter. Ja. Værsgo. Velbekomme. Hej. Jeg bestilte til Nick før. Ja. Vi skal lige have en vikingburger mere. Så kan du ikke bare lave, vi bestilte 3 menuer, ikke? Så, og en bakke pomfrit. Kan du ikke bare lave pomfritten om til en menu også? Så en viking? Ekstra. Ja, en viking. Yes. Yes, super. Du skal bare betale 3. Det er helt fint. Ja, du skal prøve det. Hvad var navnet til? Valero. Frej. En pomfritter med ketchup salat mayo. Pomfritter med ketchup salat mayo. Det er det. Nå, det var din. Det var din tugkrydder. Syv krydderfritter. Tak. Har du noget, skal det med squash? Og så en pomfrit med krydderi. Krydderfritter. Skal jeg noget dip? Nej. 85 kroner, tak. Skal jeg drikke nu? Værsgo. Pomfritter kommer om lidt. Et navn? Malene. Det er bare en krydderfrit, okay? 65. Tak. Et navn? Stine. Jeg kalder på dig lidt, så. Selv tak. Jeg tager lige den her. Kittene fries, ja? Pogro. Fire pomfritter? Ja. Kittene dip. Du salat og ketchup. Ups, jeg gætter nu. Du får nu, du får. Værsgo. Yes. Kom. Jeg skal. Kasper. Okay. Kasper. Pomfritter til Kasper. Kan jeg få den ene, så vil det ketchup i stedet? Tak. Værsgo. Tak skal du have. Velkommen. Så vil jeg gerne bede om en pomfrit med salt og Okay. Okay.
Ja, tysk, og jeg giver det. Nu skal du hjælpe mig. Takker. Velkommen. Tak. Det skal. Malia. En krydderfritter. Velkommen. Vil du, Claus? Hold da. Ja, lige tyskland, jeg giver det der med. Men til Claus. Tak. Værsgo. Tak skal du have. En Pepsi Max. Jeg giver den salat mayo. Ja, perfekt. Velkommen. Jo, tak skal du have. Perfekt. Værsgo. Tak skal jeg. Velkommen. Super, tak. Værsgo. Jeg har lavet det en gang, men du var der ikke. Okay, tak skal du have. Jeg var lige herovre. Hils. Med til Nick. Nick. Jeg løber lige sådan, jeg skal lige have noget mad. Værsgo. Prøv det der. Værsgo. Tak. Kommer lige op og henter prøver. Ja. 2 sejre. 2 Nick, yes. Værsgo. Værsgo. 2 viking. Nå, tak så. Velkommen. Tak skal du have.